Niklas, du er tilbage igen efter et halvt år i SC Paderborn i Tyskland. Hvad har du fået ud af det ophold? Jeg har fået rigtig meget ud af det. For det første har jeg fået nogle fodboldminutter i benene, så, og det var godt at spille kamp igen på et højt niveau. Og så i Tyskland spiller man i rigtig højt tempo, meget omstillingsfodbold. Så jeg føler, at jeg har fået mere tempo i kroppen også, og mere energi, og det er det, man skal bruge for at komme til chancer og lave mål. Og ud af det fodboldmæssige, så er der sket noget andet, siden du har været afsted, at du er blevet gift. Hvordan er det giftige liv indtil videre? Ja, det er rigtig godt. Det er selvfølgelig lidt mærkeligt. Det er måske ikke noget, der er helt godt for en nu, men det er gået stærkt. Jeg er kun 25, har to børn og gift, men jeg er utrolig glad for min kone og mine børn, så ja, det kan ikke være meget bedre. Hvordan er det at være tilbage her i OB efter at have været afsted et halvt år? Det er rigtig godt. Jeg elsker at være her i klubben. Det er det her, jeg er opvokset og lært at spille fodbold. Jeg er sikker på, at jeg kan vise, at jeg har igen lært en masse ting det halvår, jeg var i Tyskland. Og ja, det er et spørgsmål over i hovedet at være frisk og energi og tro på sig selv. Og den føler, jeg har fået tilbage ind i Tyskland. Så kom ind med den glæde, hver gang man skal spille, træne, tage med til kamp. Så er jeg heller ikke bange for, at jeg kan afgøre fodboldkamp igen. Det er jeg sikker på, at jeg kan. Og så allerede i morgen spiller vi første træningskamp mod Rosenborg op i Norge. Hvad har du forventninger til den kamp? Ja, det bliver hårdt. Vi har trænet to gange, og jeg tror, de er helt i slutningen af deres forberedelse til at skulle spille europæisk kval. Så de er i hvert fald store favoritter, men vi skal bare op og nyde det og få det bedste ud af det. Ikke? Og tænke, at vi skal have gang i vores ben, og det er en god måde at få det på i en kamp allerede. Det bliver hårdt, men tag det med smil og få samtømmer truppen. Vi har mange nye spillere, og det er en god måde at gøre det på allerede, så det bliver rigtig godt.